TV-avisen God aften. Vi starter med en fantastisk nyhed. Nemlig i dag udkom Hugo V. Larsens nye opfindelse, nemlig Social Media Me. Altid kunne være online og altid kunne være til stede. Det er det at leve livet. Det er jo fantastisk. Nu behøver vi aldrig at gå glip af noget mere. Jeg sidder med den her i hånden, men nu får I lov til at se, hvordan den egentlig fungerer. Ja, jeg er ekspert på en ny Social Media Me, og lige nu der står jeg ved siden af Siffe, som har den nye Social Media Me på. Her er hun altid opdateret på og ved lige præcis, hvad der sker hvornår. Den fungerer på den måde, at først tænder du den, og derefter kommer der stråler ud, som danner en skærm, du kan styre med fingrene eller stemmen. Du kan være på samtlige sociale medier på samme tid. YouTube, historik, hjem. Den er rigtig behagelig, fungerer super godt, og så er den rigtig flot. I den moderne verden, som vi lever i dag, vil denne opfindelse gøre det meget lettere for os alle sammen. Vi behøver aldrig nogensinde at gå ud for en dør igen. Tusind tak skal I have for den vidunderlige nyhed, Siffe og Nova. Og nu videre til de fortsatte globale opvarmninger.